Hej, jeg hedder Kasper, Og jeg hedder Christian. og vi vil gerne vise dig en teknisk guide til, hvordan du hurtigt og nemt kan transkribere lyd til tekst ved at bruge AI. Ja, og for at gøre det, skal du gå ind på uCloud, og du skal selvfølgelig bruge en lydfil, og så bruger vi programmet Whisper til at transkribere. Vi vil starte med uCloud. Så åbner vi en browser her, lige meget hvad for en. Og så søger vi på uCloud. Det er den første. På min Syddansk Universitet, man logger ind med sin UAF-bruger. Og så har man sit dashboard her på uCloud. Nu skal vi have uploadet lydfilen. Og vi starter med at gå ind i den her mappe, der hedder Home, som alle har. Så går vi over og trykker Upload Files. Man kan enten trække den ind i det her vindue, eller man kan klikke her, og så vælge den fra listen. Du kan se, at den ligger på skrivebordet her. Når det her mærke kommer, så er den uploadet, og vi kan trykke herude for at komme tilbage. Så skal vi finde Whisper-applikationen, og når man trykker på S, kommer der en lang liste frem med en masse forskellige programmer. Det letteste er at søge i søgefeltet, og så ligger den der. Man kan lige putte en lille tik på stjernen her, så næste gang man åbner sine apps ude i siden der, så vil den ligge øverst, og man skal ikke ind og søge efter den hver gang. Okay. Inden vi begynder at indstille de parametre, som vi skal bruge, så går vi lige tilbage i vores fil her. Fordi hvis vi kalder den super spændende og lang optagelse, så kan æde og mellemrummene godt være med til at forvirre programmet, så der sker fejl. Og du ved, der sker en fejl, når den completer dit job lige efter du har begyndt det. Så er der noget galt. Så vi går ind og trykker Rename. Så kalder vi den A1, og det er vigtigt, at der står punktum M4A eller MP3 eller MP4, hvilken format du bruger, fordi så ved programmet, hvad det er, som den arbejder med. Der kan vi se, at den ligger øverst igen, så vi trykker ind. Vi kalder den A1, det her jobnavn. Nu er det en kort optagelse, vi har. Så vi sætter kun 1 time af, og det er ikke hvor lang tid at interviewet varer, eller optagelsen varer. Det er hvor lang tid du skal bruge programmet. Så skal vi vælge, hvilken processor vi gerne vil have, og der kan vi nøjes med den her med 12 GB. Herude der kan vi se, at man starter med 1000 kroner, og så koster det ellers lidt per time, hver gang at man bruger det her. Og jo flere større hukommelse, nu står der 12 megabyte her, eller 12 gigabyte her, men jo større hukommelse, jo dyrere er den. Den dyreste koster 5,49 per time. Men 12 gigabyte burde være nok. Så skal vi vælge vores fil, og vi skal ikke trykke på den, det vil ellers være meget nemt. Vi skal faktisk herover, og så skal vi trykke Use. Input Directory, det springer vi over, men Output, det er der vi gerne vil have, at filen den ligger, når den er færdig transkriberet. Det kommer automatisk til at ligge i den her mappe, der hedder Jobs, men nu vil vi også gerne have den til at ligge ved siden af vores originale lydfil, og så vi trykker Use this folder. Så det er hvilket format, vi gerne vil have den ud i. Og lige nu så er vi interesseret i tekst. Dernæst så vælger vi den store model, som den er på automatisk, fordi det er bedst, når vi skal vælge sproget. I det her tilfælde er dansk. Der er ellers mange sprog at vælge imellem, men sådan der. Det er faktisk det. Så trykker vi Submit. Yes, så er jobbet færdigt. Vi kan se, at det har taget cirka 6 minutter.
at få transkriberet vores interview, som bare er 2 minutter. Det er i hvert fald hurtigere, end jeg kan gøre det, og jeg ikke skulle gøre noget den her gang. Så går vi ind i vores filer, og ser i vores mappe, hvor den ligger, og den er her. Så Christian, se her, nu er den færdig. Fedt. Cool. Er den så 100% korrekt, eller? Altså, nej, det er den ikke. Det afhænger meget af lydkvaliteten, vil jeg sige, og så skal du også lægge mærke til, at den er generativ. Så det kan godt være, at den bytter lidt om på rækkefølgen i en tekst nogle gange, men beholder budskabet. Yes. Man kan ikke se, hvem der siger hvad her. Nej, det er jo fordi, at det er en beta-version. Hvis du vil have den til at prøve at gætte på, hvem der er hvem af vores 2 stemmer, så skal du købe en af de lidt dyrere løsninger fra enten Envivo eller Goodtape, eller der er mange på markedet allerede. Ja, helt sikkert. Men det er nogle dyre løsninger, tænker jeg. Så det er jo fedt, at man så har en gratis version, der kan gøre det. Ja, og altså, som du kan se, så vi havde 1000 kroner, så jeg ved ikke lige, selvom det er gratis for os, så er der jo nogen, der har betalt for den en eller anden sted. Nogen betaler et sted for det. Men så er det også sjovt, der ikke er flere, der kender til det. Ja, sorry, vi glemte lige vores replikker, men vi fortsætter bare, fordi det er jo også meget naturligt i et interview. Så går det heller ikke lige efter replikkerne. Og altså, det er jo faktisk måske meget sundt at skulle bruge lidt længere tid på at sidde og skrive ind, hvem der siger hvad, og rette det igennem, sådan så at man også bruger energi på rigtig at behandle, de informationer, som der så kommer ned på skrift. Det er noget af det, som der er mange, vi har snakket med, der er lidt bekymrede for, at der går noget tabt i selve bearbejdningsprocessen. Helt sikkert. Og hvis du ser den her video og vil bruge Whisper, så smid lige dine refleksioner fra dine oplevelser ind i kommentarsporet, eller som minimum i din opgave.